Vi kom nu. Mere tempo på, mere aggression. På midtbanen, der skal vi mere spil. Jeg kan godt indrømme, at jeg selv står stille, men vi er nødt til at få meget mere i gang sat, altså spillet. Mere kanter, mere bredde på. Vi skal have Gustav Møller, og hvem er det mere, der er på kant? Det er Daniel Lautrup. Dem skal vi altså bragt mere i spil. Det er altså noget, det er en vigtig detalje. Og så når vi kommer ud på kanterne, Lautrup og Hertep, så nytter det ikke noget, der kun er én i boksen. Der skal vi have nogle flere ind i. Og så bare et over med den. Altså kom nu gutter, vi kan godt. Står du sammen, så gør vi det. En anden ting er, vi får ikke afsluttet nok. Vi skal også til at afslutte noget mere. Daniel, du havde nogle gode chancer. Man misser nogle gange, men vi kommer efter det. Den er der næste gang. Og det er også hos andre gutter. Forsvarsspiller, mere aggression, mere ind på midten, eller ind på kroppen af dem. Mads, du sidder ude ved os. Ulrik, du er sekser. Hvor er Ulrik? Der. Mere aggression også for dig. Vi altid skal have mere aggression. Og så skal vi nok klare det, ikke også gutter? Hansen, hvad er det, Ulrik? Jeg er Ulrik. Jeg tror ikke, der er Ulrik.